Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi noget squats. Helt normalt squats. Det er faktisk lidt tid siden, at vi har gjort det. Der er kommet en ny pistol. Den er lidt... Altså, vi spiller med den, men vi har den ikke så meget, fordi den er svær at finde. Og den spawner kun som floor loot. Den er ikke i vendings, den er ikke i airdrops, den er ikke i kister. Den er ingen steder. Det er som dengang der var de der killer grenades. Dem fandt vi heller aldrig, fordi det er kun floor loot. Så man skal være heldig med at få dem. Men de er meget sjove, og jeg fik også lidt et par kills med dem. Det var ikke sådan meget, fordi igen, vi fandt dem ikke så tit. Men vi havde en masse games, og vi fik også et par wins. Så det får I et par. I får I nogen klip af, i hvert fald nu. Og hvis I lyster støtte mig, så kan I gøre det som sædvanligt ved at skrive kønne ind i itemshoppen og tryk accepter. Vi gør det hernede. Og så en anden ting, det er jeg begyndt at sige meget her for tiden, men det betyder meget, det er, at der er mange af jer, der ikke er subscribet. Af jer, der ser mine videoer. Hvis I kan lide, hvad I ser, så tryk lige abonner. Det gør ikke noget for jer som sådan, men det betyder meget for mig. Og skyd videoen en like også, hvis du synes... Jeg kan ikke snakke dansk. Hvis du synes godt om den her video. Men let's get to it. Hvor langt? Ah, okay, så meget... Jeg tror, man fik mere på. Nice. Okay, men kønne, så skal vi... Nej, giv mig lige nogle sniperskud. Det er ikke lejen, borgerligt. Men... Okay, det var fandme en god lej, ellers. Jeg skal lige... Jeg kommer ind for en kort. Kom nu skyde efter. Vi skal lige skudt ham. Der er en med en ballon. Jeg blev skudt af hans... Ah, okay. Jeg mærker ham, den her nok. Nej, nice. Så er ham herovre. Så skal der lege sådan nej! Absolutely yeet! Ui, det er faktisk smart. Det er meningen, vi begge to skulle prøve at lege den sammen. Nå. Så selvom du kan komme tættest på jorden uden at dø. Ja. Ja, det er lidt bedre at lege end modinæres, eller sniper skud. Jeg kan godt lide den lege. Jeg kan lige finde den nye der. Jeg er ret sikker på, at det stod i patch notes, at det kun er floor loot. Hvilket er lidt mærkeligt, når det er et våben. Føler jeg. Det er helt ærgerligt for den, der gik med, så kan vi teamkille ham igen, så bliver han sur. Eller værsinger. Ja, og værsinger også, ja. Han er på skis, ja. Teamkill, Saki. Wow, bring it, mate. Hvorfor lige Bimsen kom? Han bliver ikke syv år, men nakker ham. Og impulsors. Ja, der er bare én. Og da kæft et launch, du lige... Ja, far, og det... Det var røft. Røft, det er. Var der flere bolde end den ene der? Der var to. Så kom igen! Lidt af... De har den nye gun, det er 100. Det kan jeg mærke. Det var vi på at loot selv. Så stjæler vi den bare. Ja. Så skal den nye scope der, jeg har lige testet. De har ikke noget shield tilbage, jeg har skudt. Ja. En laser fuldstændig. Rifebomber. Åh, jeg vil så også laser. Hold da kæft. Rifebomber ind i livet. Åh, nej, ikke godt. Ikke til nok. De står ved sig. Jamen, det gør de ikke. Han er ude. Han død. Jamen, der er no way, der ikke ligger en ny pistol der et eller andet sted. Nu ruller jeg igennem den mark her. Marken er rullet, og... Pistolen er fundet. Men det er den faktisk ikke, så du lyver for os. Na. Kan man spadre mark, men... Oh my god, der er en anden person, der er en ting på Discord. Jamen altså... Oh shit. Mr. Popular. Helt ærligt. Nu kan vi... Det er ret lige til en lyd, vil jeg sige. Sådan spliffing time. Wrecking ball action. Ja, det er det, jeg tænker. Det er sådan noget Miley Cyrus action. Det er det. De bygger af, så jeg ikke kan snipe den. Kæmpe fundament. Nej. Ja, det er ikke så galt. Der er ikke en ny pistol her, hvor du får en ny pistol her. Den er også kun coming, kan man sige. Mm-hmm. Jamen, det er ligesom de der dumme, hvad hedder de? Nej, det er her. Joink. De der freeze-granater der. Hænger på Discord og skriver på Steam. Se mig, jeg har andre venner end jer. Oh, look at me, så populær. Ja, ja, ja. Normalt så er der aldrig nogen, der skriver, så lige pludselig i dag, så skriver alle. Så er der bare booty calls. Ja, der er to år, jeg stiller. Jeg er lige stille og rolig, indtil vi finder de sidste. Ja, okay, det føles som om, jeg er langsommere, når der er fast. Det er fordi, du også trækker i mig, så det er jeg rigtig. Du er langsommere, da. Whee! Kønne, er du sød eller være med at udlægge mit vibe her? Der er en, der løber ind i byen. Må jeg ikke holde om dig? Løber ind i der? Langsommere. Jeg er fucking langsom. Jeg er skildpadet her. Vi kan ikke holde mig i skulder døren til en anden. Nej. Vi skal fandme dø aldrig i det her spil.
Eller, og hvis han gør, så har vi vundet, så, så det er fint. Han har en RPG. Oh shit, jeg er nok en RPG. Det havde lige glemt den detalje. Han Trevor her. Det er godt, jeg lige har et shotgun her. Det er en eller anden RPG. What the fuck, ja, det har han. Isko. Det ved jeg ikke. Men vi passer lige på her, Isko. Prøv, jeg har også en RPG, hvis det er sådan, vi skal kigge på det. Du er ham deroppe. Ja, han. Okay. Og prøv, der er en, der prøver at tage RPG for os. Prøv at se, når du siden også laser mig. Jamen, jeg skal ikke se. Så er I sgu bare allerede gået. Hold kæft. Så bliver vi bare dished lige med det samme, hva'? Wow, ja ja. Se mig, jeg har andre venner. Så er vi ikke gode nok mere. Remake power 2. Sådan. Jeg er inde i nu. Eller hvad? Nu tror jeg da. Nu kan jeg se Bimse, men jeg kan ikke se hans navn. Kønnet stod der bare uden navn, uden jamen det. Jamen, jeg har en kagemand. Ja, du står der endnu! Ja, det gør du også. Og det der plustegn ligger igennem dit skridt. Yep. Ja. Jeg er joined the business. Årh, oh, fire no mand squats. Let's go. Tror det virker. Nej, jeg kan også se fire mand. Jeg synes, de står lidt tæt over i den ene side der. Det. Uff. Kunne du lade mig prøve at skyde mig? Hvad har jeg gjort dig? Jeg er absolut elite! Okay, jeg rykker kun herned. Fuck. Det. Der er så meget knockbacker, der heller ikke på den. Noteret. Nej, du skal ramme mig. Sådan. Det er to, jeg skal lave reload lidt med. Eller, revive lidt med. Det er en, hvor du skal revive mig. Det er en, hvor du skal revive mig. Oh, hey. Det er okay, jeg gjorde det alt for tidligt. Fuck. Nå, okay, men man kan godt, så ved vi det. Sådan kan sten. Ja. Og lader den lige og... Så kan jeg bare høre. Du. Kan bare drønne forbi mig. Gøbbel, hyggebol. Hvor mange minis holder du, Sakke? Jeg holder 4. Så kan du få de to her, jeg har til overs. De to, vi har til overs, kan du ikke få alligevel. Har du en RPG, eller hvad foregår der der? Hvor er der traffen? Hvor er traf? Ja, en lige en vest, eller hvad? Klinger der? Jeg jo. Står lige ved siden, og jeg skyder. Sådan der. Go. Indes. Hvordan er døde. Ja. Den blev også ramt. En nok. En mere der. En taget skjold. Klar igen, Bimse. Jeg ved ikke, hvor ham er. Bare kom her, der så er. Han er endnu liv. Ja, kom her. Nå, vent. Den anden kan give løb efter mig, jo. Der er en, der sidder andet og blisser. Hvor er herne? Ja, der sidder lige. Hvor lige, jeg har der bimse. Klinger mig! Nå, jo. Jeg stoppede med at skyde ham der. Ej, jeg har en minisånd sløb til jer, hvis det var noget i... Jeg har. Okay. Oh shit, han løber blisser. Oh, kan du klinger mig? Så jeg hopper ud. Nej, jeg kan ikke. Okay. En nok. Oh my, what the? Den der sløb der, ikke? Den kunne godt være, at den var lækker til jer lige nu, faktisk. Værsgo. Ja, skal vi lige nakke den ene, og så... Ja, god idé. Jeg har sådan en heavy sniper her. Han nok. Vent, zonen kommer nu. Ah. Oh, jo, bare bliv her, bliv her. Han bokser ud. Han er allerede ud af det. Jeg fik kælder. Jeg elsker den nye update med det der. Jeg er dunk. Dag ind, hvor jeg dør for all damage. Du har heller ikke været død alligevel, fordi at det er, at du ikke kan dø, når det er, at tiden den er gået. Godt sagt. Ja. Nå, så er Mr. Popular tilbage igen, hva? Ja, hvis vi overhovedet gider at spille med dig nu, I sko. Årh! Banon! Banonovic! Okay. Banons! Hvad er der? Backblink? Ingenting, okay. Og der er også kun én pickaxe, der passer til. Og jeg kan ikke finde... Der! Hvad med dem her? Lidt! Fuck, jeg er noget ikke skidt. Nå, jeg fjerner mange! Han er oppe. Hvad sker der? En C4. Jeg sidder bare dynamit. Så sprang jeg lige sådan 8-9 stykker. Mange. Du var færdig med dem, hvis du ikke er helt sikker. Hvad er de fire? Jeg har nok af to. Hvad? Fuck dig, Christian! Okay. Der er to.
Der er to nok, de må ikke rush. Jeg har løft til dig også, altså. Ja, bare du. Okay, nu er jeg købt. For helvede, jeg finish ikke nogen af de to. Hvad sker der med bananen her? Jeg holder mig ellers i topform. Jeg lurer rundt her og sprinter rundt på mappet. Og alligevel så mugner jeg bare langsomt. Der er en ny pistol her. Den vil jeg faktisk gerne have. Så to, så jeg kan tage to. Der skal også en lige her. Fuck, redeploy. Vi bygger efter height. Vi bygger efter height, mate. Der er en lige over. Du finder to over os. Han er nok den ene. Han har redeploy. Kølle, please. Ja. Åh, for fanden. Ja, den skal vi låse. Det bliver lidt. Han er så low. Følg jer nok. Og så sætter han frem, så jeg kan redeploy. What the hell? Oh my god. Hvad er han inde? Var ikke det? Han er ikke død. Vil du se en glad banan, Saki? Ja. En hånd, der går bare ind i. Ja, man lige kan se, hvor meget jeg elsker bananer. Det spillede jeg. Hvor meget elsker du bananer? Rigtig meget. Okay, det er meget. Ja, det er faktisk rigtig meget. Det er en, der er hvid. Der står... Hvem er det, der smadrer det der? Det stikker på mig. Igen. Åh, Isko. Det kommer til at gå ind på dem. Ja, han er headshotet også. Dagen hvor han har redeployed. Dagen hvor Vince kommer til at bygge. Ja, det er han da. Måske det. Hvorfor? Det er den sikkert det. Han. Worth it. Jeg har ikke noget skjold, ikke? Det er godt som en, der bare lige flyver henover. Ja, han har ikke noget skjold om derinde. Der flyver endnu en henover os. Ja, nej. Jeg føler heller ikke skadet med det. Okay, kæmpe. Okay, hvor skadede min shotgun ingenting? Okay, cool. Yes. Nu dømte det dig. Au, det er ondt. Fingeren. Fuck. Hej. Hej. Hej, Noffen. Giv mig min nipples, store dreng. Hvor fanden er han hen? Jeg kan ikke se noget af det her. Jeg tror, han er døbet. Hvad er det, vi leder efter? Jeg vil bare lige pranke, vi ses. Jamen, nej, det er jo shit, jeg bliver laseret. Jeg bliver simpelthen laseret. Der er også en på mig. Jeg er død, jeg er død, jeg er død. Nej, du er... Oh my god. Er du død, Saki? Så virker min prank. Wow. Fuck. Han er lock. Noget healing? Nope. Vi mistede Isko. Pua. Jeg lagde et twist numseris. Okay. Det er det næste til blok, det kan jeg godt love dig. Det plejer at være noget i den retning. Åh, der er en bærs på et bord. Woohoo! Og det er ikke så galt. Okay, det er nemt at counter den der med grappleren her. Oppe på toppen af bjerget. Nej, wow! Jeg er så heldig. Jeg er så dårlig. Jeg prøver at skubbe ind ud med en proces her. Ja, ja, ja! Ej! Jeg prøver at spamme ham. Ja, ja, han røg ud der! Please, han ikke har redeployed. Ja, jeg fik den ene. Har den ene headshotter. Har den anden ikke noget skørt. Har den tæt på dig, 1 HP. Har den anden også 1 HP. Fuck. Næh! Sidst. Hvor fanden det er? Hvor bliver den så hen? Skal sørge for, at du ikke skal bruge det resten, altså. I er slet ikke høre på det, Tis. Det er sådan over åbne eneste dør, der spurgte. Okay. Det er godt. Oh, okay, det er godt. Skinnet ramte jeg lidt for skørt. Det er min, det er det. Hvad er der, hvem? Det er også mit kalender. Wow. Jeg fik ikke med forhold. Hvorfor? Hvordan får jeg ikke det kill? Jeg fik ikke. Jeg blev for mig. Oh my god. Ej, det var ikke ham. Det var ham der. Og så var det ikke ham. Okay. En laser. Og der er en på os. Hvad er det? Det er min kills, det der. Der er en til på jer ude i stormen. Han er død. Jeg prøver af. Ja.
Pickaxe. Kan ikke bare være sådan. Nej. Det nokkede mig. Han har redeployed. Nå, det er selvfølgelig ret uheldigt, vi lige får. Nå, det er outsmartet. Der er en, der er faldet der, ikke? Så nu er det kun tre, der fik klotch i små. Oh, okay, rolig. Jamen lidt. Han dør. Sådan. Ja. I skulle have i live. Jeg er i live. Og du står og venter. Jeg står og venter. Wow. Dem så havde været stolt. Der er jo dig selv. Nej. Hvad? Hvordan lykkes det ikke? What? Det er den nye gun. I hører nogen. Jeg har fundet to af dem. Åh, okay. Så finder der mig så lige. Så må man se. Så I skulle godt have været med det der. Jeg kan godt have været med. Og dø. Jeg er lige nærmest en. Fortsæt med det. I skal gå. Er der nogen, der kan hjælpe mig? Han står oppe på toppen for at skyde mig. Ja, det var ikke det. Kan du ikke skimme dig? Jeg bygger bare væggen. Yeet. Der er gang på den. Tror du, det er dem, du mener? Var det ham? Nej, der er folk under skyde. Ja. Hvor er ham der? Han er low. Der er i hvert fald to over mig stadig. Der er nede her 1 HP, jeg kunne der. En der løber nede foran mig, og de kom ind. Og jeg er så nede også, fordi de er C4 bare, eller... Jeg var lige ved at... Jeg var lige ham der. Jeg var lige ved at skyde mig selv ud over bordet. Først ham der. Nice. Der er en med han. Først er de ham også. Jeg lige skår. Jeg kan se ham. Jeg tror, jeg fandt ham under os. What? Så har vi bare skudt. Hej, der er nok væk. Hej. Hej. Byggeprocent, det er den. Jeg bygger. Oh shit. Der er sådan en tank, han... Jeg er ikke rigtig mæske det her overhovedet. Jeg ved det. Jamen, det er en jævnt roligere position, den vej jeg var ind i før. Ja. Det er sikkert. Jeg kunne bedre lige i marken. Mhm. En nok. Jeg skal ikke lukke den nye her, jeg skal lige... Okay. Er der en, der bare har en RPG oppe i toppen? Vel et! Påmind mig, jeg får en Windows opdatering ting. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Opdater dit Windows. Det er vigtigt, det er lige nu, du skal gøre det kun, Windows går i stykker. Det er jo rigtigt, det er lige nu. Windows er broken! Ja. No. Det er sgu, oh my god. Hvis du har opdateret Windows, så var det der ikke sket. Wow. Jeg er ikke så rød i det. Døde lige på siden. Jeg er mega rød. Rød i hovedet, ja. Det, ja. Jeg skal finde noget af det med rødt. Det er selvfølgelig uheldigt. Ham der har lige fået mit edit. Jamen jeg skulle lige til at sige, at hun der. Er hun? Ja, den er godkendt. Jeg kaster sådan noget dængs her. Men jeg har også kørt. Jeg kaster dængs. Jeg er klar til at kæmpe. Han er laser, han er død. Ej, jeg nåede ikke at kaste den. En nok. Hun dodo. Så laver han lige en gyde der. Nu får jeg i live. Jeg spiser min madkasse til. Hvor godt du gemte. Jeg prøvede at kaste de der stikkes der, da jeg kunne se, at jeg var ved at dø, så tænkte jeg, at jeg kaster dem bare ned i jorden, så må de dø jo. Det er faktisk... Du brænder lort, hvis du får først dig selv, men jeg kan lige... Det er selvfølgelig rigtigt. Så langt har han ikke tænkt. Nej. Overhovedet ikke. Men han er negativt. Jeg er blevet fyrget der. Værsgo, Fjern. Værsgo. Det gør det, nej. Okay, 8. Yes, okay. Fedt. Ham der er nødt til nu at finde en bot. Jeg har også en bot. Det er kæmpe først her. Oh shit. Nej, hvem fik du der? Er den sidste nede ved dig, eller hvad? Ja, det er to. Jeg kan ikke finde ud af, hvor han er henne. Hvorfor er det? Hvor fanden er han? Han er ikke op. Nej. Abort mission. Okay, det er lige meget det her. Det er en nok. Kønne, jeg sagde, det var lige meget. Død. Det var der bygget mig herinde. Hvorfor? Det er som der er hamsterbolde heroppe. De skal ikke. Jeg tror, de er blevet hamstret. Det kan også godt være, at de er det. Bare du har ikke brugt den før. Det tror jeg faktisk ikke. Får den endelig.
Ja, det er fint. Der er rigtig mange equipment. Så må du have det, som du ser ud. Er det så godt eller post? Helvede, så det må han, det må han selv finde ud af. Ja, okay. Det er sådan lidt spændende. Ja, det er faktisk meget spændende. Okay, Saki han er åbenbart død lige pludselig. Og du har hatten på, Saki. Hold da kæft, du nice. Så bliver han, så når jeg smutter, så bliver Saki bare glad. Saki er fucking glad. Jeg forstår en hentidning her. Kønne. Ja? Nu skal jeg spørge dig om noget, du skulle svare helt ærligt, ikke? Yes. Hvor mange gange har du haft et crush på en Fortnite-karakter? Det er ikke, det kan tælles på en hånd, det tror jeg ikke. Ej, hvad er der? Altså, den hat der, den er kraftig med sød. Og så den her pickaxe, det er så ikke en karakter. Men prøv at se den her, Nuffy. Prøv at se. Men prøv at høre, det har intet med karakter at gøre det der. Nu snakker vi om karakter. Du kan heller ikke have et... Kan du have et crush på, på en hammer i virkeligheden? Det tror jeg ikke, du kan. Nej. Den kan crush dig, kan den. Det er den faktisk. Kost dig. Du passer på. Og du er ikke en sur røv mere. Nej, men jeg var heller ikke sur før, men jeg er... En sur renommelse. Jeg fandt ud af at have det meget igennem det spil, der jeg glemte at starte min optagelse igen. Så det var lidt uheldigt. Så bare sidder bare i et hold i stedet for. Jamen, der er også der er nogen helt oppe i lidt. Jeg ved ikke, hvorfor der er så mange... Nej, der. Ham der. Der. Lige der. Han skyder mig. Han dræber mig. Jamen, jeg har ikke rigtigt. Det er psycho nu. Der er en af dine no-scope, han er. Eat. Jeg har ikke flere skud lige om lidt. Ja, men også. Har du kun sniper igen? Jeg har 10 skud til den her. Nå, du har ikke nogen shotgun? Nope. Shotgun. Hvor er det fedt, han skyder mig videre med væg, altså. Køn vetters! Åh! Det der, det var perfekt timing for mig. Oh shit, så har jeg lige en madkast der. Bum. Kaster lige madkasten i hovedet på en. Haps. Jeg har fundet det nye igen. Er der nogen i en hapser? I en hapserbold? Saki, nu når du glemte at optage før, ikke? Så fik du vel ikke med, at jeg lavede en god joke med, at der var nogen, der havde hamstret hamsterboldene. Han ramt 90 skjold. Jeg har lovet, men jeg kan kæmpe. Hvordan jeg ikke ramte der, det er mig et mysterium. Hvad? Er du på mig? Hvad? Jeg er endelig livet. Han døde. Jeg burde bare bruge en pistol og sted. Jeg ved ikke, det kan godt være, det var for stresset der, til du kunne høre det, Saki, men hamsterbolden. Ja, den er næsten bedre tredje gang. Hey, nok. Rush dem! Der er en, der flænker hele vejen rundt om det moderne. Okay. Hvad er det, yes. Hvordan skrev min kom 30? Det er det så dumt. Nej, vi var indsænkt der. Det skal vi ikke være. Hvor er det henne? Nu skal jeg få dig den nye der. Syd. Ej, hvor er det godt. Det er fantastisk det her. Så siger jeg lige til mig selv, nu skal jeg finde den nye. Så kigger jeg til venstre. Eller var det højre, det ved jeg ikke. Så var der fan med en. Men det kan du finde ud af med lige at gå tilbage og finde ud af det. Det var faktisk rigtigt. Jeg var her. Det var til højre. Pis. Det er indes. Han har lige fået. Okay, what? Han råder hurtigt. Han er nok. Der er nogen meters. Ja. Er han stadig nede i den boks der? Pas. Nej, han løber over syd. Okay. Han er død. Jeg får det her airdrop her uden at blive... Okay, what? Ja.